Jeg kan vist ikke lide det. Jeg ved, jeg skal ikke. Hvad er det for noget? Det er så et spil. Har du fundet money? Ja. Nej. Forfra. Hey, det kunne jeg faktisk besøge det der. Ja. Det siger jeg ikke om mig. Hvor var den? Nå, ude i barnevognen? Ja, jeg havde godt tænkt faktisk. Det er lige når man kommer herind, så skal jeg lige have en... Ja, så skal man have ro på. Så skal man lige have sat hånden Der ordentligt sker igen. ikke noget. Er det test for Men det er ikke på tid, Thomsen, det skal du huske. Skal Ja, vi hjem lidt den er over? let, den der. Så skal vi ind med en steady hand. Steady hand. Bare tag en helt stille og rolig. Det kan jeg jo slet ikke. Jo, du kan så. Det kan jo ikke passe, Thomsen. Ej, nej. Tag en stille og rolig, mand. Ja, okay, Nu en gider først. du jo ikke, vel? Ja, Bettina, skulle du have ud her, eller ude i køkkenet? Eller? Og mig som bare er en klumpiker. Au, for satan, det bliver da hurtigt varmt, eller? Men er der mere træk tilbage derude, Claus? Er det ikke noget ved at være færdig? Hvordan kan den holde hele dagen, hvis der er ikke? Det er fordi, der er vand, der er varmt endnu. Det bliver jo ikke rigtig brugt med vand. Nå, på det. Det er musen, der er dårlig. Ja, den er ikke fuld. Ej, det er den faktisk. Ja, Thomsen, nu må du lige styre Ej, det det lidt. var dårligt, det der. Jeg kan godt se det. Bare tag en stille og rolig, mand. Hvad kan I lige tage et stykke kød med i lommen hjem? Hvad? Tak. Tag nu lige en pause, ja. Ja, nu skal du ikke dumme dig igen. Sådan er det galt i. Ej! Hvad har du været igennem nu, eller hvad? Ja, Ja, så kan jeg... Han ved indtil du han kan. Ja, det gør jeg. Det skal du så ikke være i tvivl om. altså jeg begyndte at optage, for jeg regnede med, at du gik igennem med det samme. Gik du hele vejen igennem første forsøg? Ja, og der er 5 baner og sådan noget. Ej, det gjorde hun ikke. Det tror jeg ikke på. Det tror jeg ikke på, Claus. Er det rigtigt? Mm. Gjorde du over det? Ja, selvfølgelig. Hvad for noget han selv kan sige. Ja, der er ingen grund til at sige, at jeg kan da ikke huske det, mand. Så kommer der en flue der, mand.